Hvad så alle sammen vel? Hej. Nå, er I klar? Ja, hvad skal vi? Vi skal have pølser, og vi skal i shelter, og vi har prospect med. Pølsefest. Hey. Vi har købt mad. Ja. Og Sander har købt forårsruller. Til morgenmad. Og jeg har købt faktisk ikke noget til morgenmad. Har jeg lige tænkt over. Hvad er du? Kører bananyoghurt. Klassiker. Helt ærligt, hvad sker der nu? Vi skal til at døbe den nye prospect, og det er den gamle prospect, der får lov til det. Så er det nu. Det er klart, dreng. Overdødisk. Din første reaktion, du er lige blevet prospect i 80 simple. Hvad har du at sige? Jeg er meget, meget glad. Ja. Vil du gerne takke nogen? Ja, tak til jer alle sammen. Ja. Og til min mor. Og mor, ja. Ja, hun kører alle vores ting. Det er sødt af mor. Lækkert. Ja, skud. Det er lidt tumult, Lasse. Kan du klare det? Bilerne er booket, og vi har selvfølgelig ikke booket dem, så lige nu der har vi sendt nogen ud for at tjekke, om der er booket ved Midskov. Ellers så tænker vi at slå lejr her. Så sover vi den. Vi griller pølser, og det er fucking godt. Vil du se det her? Ej, fucking er sort den her. Du er om at være prospect indtil videre. Jeg synger. Er det fint nok? Okay. Hvad er det? Fucking fedt, man. Er det ikke fucking fedt? Det er fucking fedt. Fucking mørt. Fucking koldt tid. Så, du skal snakke roligt. Det er musik fra Soundboxen af, men vi kan ikke spille det, fordi så bliver vi bandlyst på YouTube. Prøv lige over at bestille med stikker. Vi har været ude af nøgen. Var det godt, Chris? Det var fucking godt. Hvad siger Sutmar? Det var fucking lækkert. Ej, kutter, det er ikke godt, det der. Der er røgsignaler. Ja, okay. Vi brænder ikke mere flamingo af. Der er fucking fed stemning, og vi hører pissegod musik, men vi kan ikke filme, fordi at det er til YouTube. Og vi skal bade inden så længe igen. Nøgenbad. Det filmer vi. Ja, det filmer vi. Emil, er du glad for at være med i Pure Simple Prospect, halløj? Ja, det vil jeg mene. Vil du bunde en øl for det? Ja, det vil jeg gerne. Okay. Det vil jeg gerne. Okay, han bunder en øl nu. Så glad er han. Foran det fisse, han kan se Han kan se, ja, Emil B. Hvad er status, Lasse? Ej, ja, vi skal ned. Vi skal ned. Vi skal have soppe. Prøv lige at vende soppeboksen om, den ved det. Vi har glemt at sige godnat til vloggen. Lasse, lav lige en update. Ja. Hvor er det, vi sover? Kan du fortælle det? En eller anden hytte. Og så sover vi her og tænker vi ligger her i sovepose. Hvordan har du det i dag, Lasse? Hvad? Hvordan har du det? Det er fint på det. Ligger du godt? Ja. Det er godt at høre. Hvad med det over? Ligger I godt? Ja, lidt mørkt i det, men I de er sådan, at det rigtig godt herovre. han ligger med 2 madrasser. Han ligger med dobbelt madras. Det er den er så tung. Ja. Hvad siger du? Hvad har du at sige til vloggen? Vi er lige vågne, og klokken er 8:30. Har vi sovet godt? Ja, nogen af os har. Hvor ja, vi har sovet henne, de fleste af os jo. Jeg har sovet ski godt, vil jeg gerne lige sige. Og nu skal vi i gang, eller der er gang i på. Marius, hvor har I sovet henne? Lige ved bålet? Okay. Skal vi have noget morgenmad nu? Nogle pølser. Jeg har købt forårsruller. Jeg ved ikke hvorfor. Lad os se, hvad jeg kan.